når jeg kommer hjem med ham, hvor der er masser af ud af. Jeg har drukket sommervand, så fint. Det ligger. Druk bilen på vej til Danmark. Vi er i Danmark. Fortsæt, så kan du også til mig. Så er det heldigvis ned ad bakke. Er der ikke 5 prøv lige at lukke den der? Jeg mener, der er 25 eller så det er meget. Det er 37 tandbånd, og så er det 10 cm. Eller hold det. 37,5. Kan du nu have mere? Skal du have en til, eller hvad? Nå. Look at the other one. Car away. Hvor meget er det på?